Kender du det, når du sidder på kontoret og føler dig deprimeret, og mangler noget sjovt i din hverdag? Så prøv den nye Dunkmaster 3000. Vi garanterer, at du som forbruger får meget bedre samvittighed og en masse sjov med den nye Dunkmaster 3000. Dem som kan finde ud af at ramme træsko og kispel, så synes jeg det er rigtig alternativ. Dunkmaster 3000 får dit humør op og dit boldøje i top. For den søde pris af 105,95 får du den enestående Dunkmaster 3000.